Så er det krop. Velkommen tilbage. Endnu en fin video, og nu handler det igen om, at jeg gerne vil slå, men starter med at lave et spark. Endnu en klassiker, og det er det her med at løfte benet til frontspark. Så jeg har stået og frontsparket nogle gange, og samme bevægelse her, bom, bruger jeg, sådan så min modstander begynder at tage paraderne ned for at blokke, og vigtigst af alt, stikker hovedet frem her, bom, og der vælger jeg i stedet for at jabbe. Det er ikke noget knock-out finte teknik det her, men den åbner rigtig godt op til, at man så kan komme ind med noget mere. Så igen, med store skyggebokser her. Og så kan I følge op på det. God fornøjelse med det. Så er det kop.